så er vi kommet til den fantastiske, lækre, islamske kvindebutik, som hedder Sabaya. Ja, vi befinder os på Nørrebro, og det er nok sådan en butik, jeg normalt ikke vil gå ind i, men det kan jeg se, jeg allerede har fortrudt, fordi der er altså ret mange lækre ting og gode kvaliteter, så jeg kan godt forstå, at det her det er en af de populære butikker. Altså, man skulle næsten tro, det var Hovedbanegården. Vi har stået og ventet nu en halv time for at kunne filme. Der har simpelthen været et rand af kvinder herinde, og de står stadigvæk i kø. Så vi må lige stille os op i køen, når vi skal ind og prøve nogle lækre klæder. Så har vi Katrine her, som er ejer af butikken, og hun vil fortælle os lige ganske kort, hvad der sådan er inde i øjeblikket af flotte farver. Mm. Ja, hvad er moden? Ja. PT, så er det jo meget de støde farver, folk går efter. Okay. Ja. Det kunne blandt andet være noget som sådan lidt, med lidt rosa, uden at det bliver sådan for kraftigt i det, men hvor det er lidt dæmpet. Så som I kan se, så er det de der lidt støde farver, der... Er det fordi, vi er på vej ind i efteråret? Nej, det har faktisk været sommerfarverne. Ja. Primært sådan en her til sommer. Det, hvad jeg umiddelbart tænker på, så tænker jeg på sådan, at man hører om, at man skal have sort på, og det, du ved, reflekterer solen væk og sådan noget. Ja. Men det er det slet ikke sådan noget. Nej, altså det er jo individuelt. Nogle, de er jo kun til sort. Men så er der også sådan, der gerne vil have lidt farve. Det ser jo fantastisk ud. Ja. Men det er forskelligt. Nogle gange, så kan jeg også godt være helt sort klædt. Ja. Det er alt efter... Hvad du skal. Egentlig ikke efter, hvad jeg skal. Nej. Jeg troede måske, hvis man skulle til noget familie, kom sammen eller nogle højtideligheder, at man valgte ligesom os, at når vi det skal... Klar. Hvis jeg skal ses med familie, så vil jeg nok måske gå ud i sådan noget med lidt farve på. Men ellers så... det varierer meget. Alt efter, hvad jeg lige er i humør til. Ja, fordi jeg var jo også inde og læse lidt i går, og der læste jeg jo sådan rigtig meget omkring det der med, at kvinder måtte ikke gå med noget, som sad stramt, og man skulle sådan set heller ikke se kvindens krop. Men igen, nu ser jeg jo the real life. Altså, du er tildækket, men det er jo meget feminint, og det er jo flot med, at du har et bånd. Ja, det er individuelt, hvad man er til. Selvfølgelig er der jo nogle retningslinjer, men det er jo forskellige fortolkninger og overbevisninger af, hvor ens grænse går for, hvor tæt eller hvor løst det skal sidde. Ja. Og det er jo ikke noget, vi i butikken her begynder at dirigere med, hvordan det styrer folk. Vi har også i helt lange længder, vi har i kort, og der er også nogen, der bare går i bukser. Kort? Ja, lidt kortere kjoler. Hvad kort? Jamen, det kan fx være til knæet. Eller sådan lidt under knæet. Ja, det er jo forskelligt, hvad folk kan. Der er jo også nogen, som ikke viser arme eller hænder. Altså, det har I også, at man kan skjule det. Det har vi faktisk ikke. Det har vi ikke stor efterspørgsel på. Okay. Altså, det er ikke populært i Danmark. Nej. Det mest tildækkende, vi har efterspørgsel på, det er jo med minikappen, som, hvor det... Hvor nu det så jeg jo noget herhenne. Ja. Jeg så sådan en lille en, hvor jeg tænkte, Ja, det er tøjende, det der, ikke? Nå, der kan man bare se. Nå, fordi jeg tænkte, det ville da være... Den sådan en havde jeg ikke lige regnet med at finde i den her butik, men så det er altså en, du tager over hovedet. Det er heller ikke stor efterspørgsel, vi har på det, men der er jo nogen, der er den overbevisning, at de skal dække alt til. Ja. Men det er nedad, ikke? Det er det, jo. Ja. Så det her, det er altså ikke en bluse, hvor man får lov at se kavalergang. Det er sådan en, man tager på hovedet. Nu skal vi til at finde noget tøj, som passer til... Kunne du tænke dig at klæde os på? Ja. Altså, jeg vil jo gerne gå over i det vildeste, du har. Jeg er åben for forslag. Ja. Ja, jamen... Skal vi kigge på det? Ja. Hvad? Jamen, det er jo perfekt, fordi du er gravid, og så tænker jeg, at den her model skal du ud af. Den er virkelig, virkelig flot på. Der er sådan en lille bælte til her, og den fremhæver maven med... Ukti, som betyder sådan en form for tante, islamisk tante. Okay, men det er meget sødt, sådan at man er sådan medsøskende... Ja, sådan det skaber lidt faktisk sådan lidt mere tæt... relation, den familieagtigt. Ja. Ja. Så er vi nået over til den del, hvor at... vi skal sløre, så vi skal have en hijab på. Var det det hed? Hijab. Jeg skal have hijab på. Det er tørklæd. Hvad farve skal jeg? Jeg kunne godt tænke mig denne her. Ja, jeg tænker, den violet, den vil passe godt til, til de der lidt støde farve. Godt. Okay. Men tænk, nu gik jeg navy der, så ville jeg også have lidt støv på hovedet. Ja. Vi går ind og klæder om. Okay. Skal vi prøve? Så kommer du og hjælper, hvis jeg ikke kan finde det. Nej, det er så. Altså, vil det her gå an, eller er jeg for åben her?
at du er nok lidt for åben. Man kan jo se dit hår. Okay. Altså, jeg synes, det var vildt svært at prøve at lave den der kant der. Ja, ja. Den er højt op, synes jeg måske, på den anden. Sætter I den så? Du skal have en lille nål i. Okay, for ellers var jeg ude i, at man kunne sætte den bag ørerne. Det må man ikke. Der er ikke noget smidt her. Jeg synes ikke, du skal have den bag ørerne. Okay. Så skal den der ned under. Ja. Ja, det er min også. Ja. Ja. Og hvad så? Jamen, så kunne man måske kaste den lidt op. Ja. Og jeg følger lige med i spejlet. Ja! Det er sejt, det her. Det er lidt bedre, ikke? Meget bedre. Du er jo også professionel. Nu er det bare lige hurtigt sat. Hvad med bælte og sådan noget? Er det bare, hvad man freestyle? Ja, det er måske lidt, hvad man har lyst til. Ja. Okay. Ja, ned med det. Synes, ned med det. Har jeg klaret det okay? Det synes jeg, ja. Det er helt lækker her på. Altså, jeg er sådan helt forbavset over det der med, lige pludselig, når man ikke kan se ens hår i ens ansigt, og alt er væk. Og, altså, jeg synes jo egentlig, det er meget rart, fordi nu havde det travlt i morges. Jeg havde hverken tid til at sætte hår eller vaske hår og sådan noget. Ikke? Så er det da rigtigt, det er da skidesmart, det her. Jamen, det er enormt smart, når man ikke lige har fået sat hår. Ja, ikke? Hvor det skød af døren, så er det bare nemt. Ja. Ved du hvad, det kunne jeg altså godt overskue. Ja. Jamen, du, det er det. Altså, men det er jo klart, fordi det er så langt fra min normale påklædning. Så jeg kan jo netop godt lide mit store hår. Altså, nu er jeg jo blevet fitness queen, og jeg kan godt lide det afslappet. Og jeg vil sige, jeg føler mig eddermame godt tilpas her. Ja, men det er enormt, altså, det er enormt behageligt at have på. Så stadigvæk, man lige kan få lidt talje. Det var jeg sådan lidt overrasket over, fordi jeg troede faktisk, det hele bare gik ud. Fordi det er det, man ser. Altså, man ser ikke så meget, at der faktisk er snit i. Så det er virkelig behageligt, og det sidder stadigvæk til, så man kan se kroppen. Jeg kunne godt. Ja. For det er Stine Kronborgs nye stil. Jamen, det var i orden. Tada! Nu er vi ved at sige tak for denne her gang. Det har været enormt inspirerende og sjovt. Og jeg må sige, for mit eget vedkommende, det der med, at alle muslimer render rundt i et telt. Jeg har virkelig fået øjnene op for, at der er virkelig mange flotte muligheder for at kunne udtrykke sin personlighed. Det er nok det, jeg har tænkt meget over, ikke? Men altså, jeg følte stadigvæk, at jeg var Stine Kronborg indenunder. Så det har været en dejlig dag at have fået lov til at prøve nogle ting, høre om nogle ting, blive klogere på, hvem vi er. Jeg har helt sikkert, men sådan har jeg altid været, du ved, lyst til at krampe mig. I er jo fantastiske. Så ja, det var et godt budskab, at det kom i dag. Vi skal respektere hinanden noget mere. Vi skal omfavne hinanden. Ja. Og muslimerne skal til at åbne lidt mere op. Ja. Og jeg vil faktisk også sige, altså man behøver ikke at tørklæde på, men altså man kan godt gå ind. Og det er jo dejligt afslappende, så I skal ikke være så bange for at gå ind og sige hej. Hvad har I herinde? Så kom afsted. Under skørterne. Ja. Og vi er nøgne. Ja, det ved vi bare ikke.